har vi alle vores gear, Saito? Jeg tjekker lige. Oversætter. Tjek. Tjek. Kamera. Tjek. Mhm. Mikrofon. Tjek. Ja, ja. Tidsmaskine controller. Tjek. Yes. Alle tre termoplug batterier. Tjek. Mhm. Så mangler vi kun lige at indstille tidsmaskinen. Er du klar, King Martin? Jeg er født klar, Saito. Hold op, bolle! Hold op, hvad er det? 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 Jeg kan ikke forstå, hvad de siger, Saito. Har du husket at stille oversætningsmaskinen på det rigtige sprog? Ej, jeg tænkte sgu nok lige, at der var et eller andet, jeg glemte. Frem med den. Er I guderne? Er I kommet for at redde os? Ja, vi er ikke guderne, vi er blot simple sci-fi-mennesker, der laver en dokumentar om jeres folkefærd. Gider du ikke hente din høvding fra din stamme, så vi kan stille ham nogle interessante spørgsmål? Kentaklo, min bodyguard og livgard sagde, I ville stille mig nogle spørgsmål. Jeg er høvding af denne stamme, og jeg er klar til at tage imod, hvem end der kommer. Jeg tænkte, hvordan er det så at være i det her? Når Maxi, hun bliver til at betale af det. Jamen, jeg synes jo, det er fint nok. Men jeg er jo også høvding, så jeg har det lidt det søde liv. Men lige prøv at spørge en af mine sammenmedlemmer. Hvordan synes du, det er at være indianer? Det er sgu okay nu. Hvordan forstår jeg smag? Er jægerkultur eller samlerkultur? Jamen, vi er... Det er en hemmelighed. Det er sgu en hemmelighed. Ej, jeg har en følelse af, at de er gode nok. Jeg synes godt lige, at vi kan fortælle dem det. Jamen, hvor jeg hører det. Jamen, vi er både samler og jægerkultur. Vores kvinder, de samler, og os mænd, vi jæger de store vilde dyr. Og så kønne, de laver så mad, og så får vi sådan en dejlig cocktail og grøntsager. Nej, det siger vi, vores stammekørs bliver angrebet. Skynd dig, løb! Skynd dig, Kingdom, at vi bliver angrebet, det skal vi fandme af i kassen. Det er okay med noget kamp, men hvis de dræber hinanden, så kommer der sgu for meget censur på. Så der er ikke nogen, der kan se den film der. Ved du hvad? Giv en anden hånd, og så slut fred, fordi det er fandme for voldeligt til vores film. Ja, ved du hvad? Vi mente faktisk aldrig noget. Nej, det gjorde vi ikke. Du er sgu i orden. Ja, ved du hvad? Skal vi ikke tage noget frisbee? Jo, frisbee er altid godt. I må også gerne komme med derude. Ja. Fri frisbee. Gav mellem to stammer. For fred og venskab mellem to stammer. Og for fred og venskab mellem indianer og sci-fi mennesker. For fred og venskab mellem sci-fi folket og indianer folket. For venskabet og freden mellem sci-fi folket og indianerne. Og jeg synes også lige, vi skal ind, for det er det nice øjeblik. Tattoo. The nice. Hvad, Kingdom Maxi, hvad er du egentlig for at skrive noget på vores tur her? Jeg har skrevet, at indianersiden er et nice øjeblik. Det synes jeg sgu, du har ret i. Indianersiden er fandme nice. Hvad er Kingdom Maxi? Jeg har egentlig fået lyst til at blive her. Ja, det er så dejligt et sted her, jo. Ved du hvad, skal vi ikke bare blive på det nice sted? Jo. Så drop den dokumentar der. Ja, det er alt for nice sted.